morgen. Vi er på vej ud på vores lille morgentur her, som vi plejer. Bare en lille tur, og så og lige for at få noget luft. Så skal vi hjem og så spise middagsmad, og så sove til middag. Og så regner jeg med, at efter det, så finder vi ud af, hvad vi gør. Jeg har stadig ikke de her briller på. De er meget mere rare her på, fordi jeg kan se ud af dem, frem for de andre, der er så slidte, at jeg ikke kan. Så det, vi skal i dag, så regner jeg med at muligvis tage i løvens hule. Ja, det må vi lige kigge på, om det bliver et realitet. Men lad os komme i gang med dagen. Jeg kom lige i tanke om, at jeg glemte at købe juicebrikker. Så det kan vi lige forordne nu, for lige købt nogen. Så vi har nogen, der sender nogen, jo, vi kan tage med. I gør. Lige kom til byttedag, men lige får byttet nogle af sine Disney-kort. Og nu fik vi købt noget juice, og nu tror jeg lige bare, vi går stille og roligt hjemad igen. Og lige går lidt af vejen og sådan noget. Men ja, sådan kan man også få en morgen til at gå med. Jeg tror, vi skal hjem og have noget rugbrød. Nogle madder. Vi har seriøst lige taget tøjet på i går, Freja, og skal til at ud, for at vi kan gå ned til bussen eller gå ind til det der. Og så kan jeg bare høre, det begynder at storme ned. Ej, noget tisvær, Freja. Det kan vi da ikke gå ud i, det der. Så skal vi have regntøj og alt muligt på. Ej, hvor løser det ned. Vi er lige vågen for middagslur. Meget kort middagslur. Men ja. Nu står vi lidt og venter på, at se om det regn her, det forsvinder. Jeg har seriøst lige taget mine briller på. Det er det eneste, jeg har gjort. Og nu er det kun i sådan nogle smurtdråben, som vi godt lige kan overleve. Skal vi komme udenfor og få noget tøj på, Freja? Ja. Det passer lige med, når vi begyndte at gå og få tøj på det hele, så stopper det fuldstændig med at regne. Det er fandme kogeren. Jeg tager lidt i mig igen. Det med regnvejr. Det er dejligt. Nu vender vi på bussen. Super. Og vi hopper lige af lidt før, fordi jeg så lige, der lå en jysk her. Det har jeg faktisk helt glemt. Jeg har et gavekort til Jysk på sådan 500 kroner, så jeg tænkte lige, at jeg har det selvfølgelig ikke med, men eller jeg har det desværre ikke med, men bare lige gå ind og se, hvad man egentlig kan få i Jysk. Jeg ved ikke, nu prøver vi at gå derind. Der var ikke rigtig noget overhovedet. Jeg ved ikke, hvor fanden jeg skulle derind. Jeg så den bare, så jeg tænkte bare at stå deri. Jeg tænker nu, at vi går lige hen hurtigt i Bilka, der ligger lige ved siden af her, og så får vi noget at spise, noget et eller andet snack. Eller en pølsehorn måske. Og så bagefter så går vi. Så finder vi der op til. Hvad fanden hedder det? Så finder vi bagefter finder vi op til Løvens Hule. Så ja, nu skal vi lige have et eller andet snackers. Noget snackers. Kæft, det roderi der er herinde, mand. Jeg tror lige, der ikke var nogen bager, men så ligger den så her nu. Det her det får jeg simpelthen stress af, mand. Vi skal ud herfra nu. Normalt, du plejer Bilka at være sådan store og være sådan forholdsvis til at gå rundt i, mand. Lige nu er det bare helt klemt sammen og helt fucked. Shit, mand. Jeg tror bare, vi går i Ruskecenter, og der er der også en bær der. Jeg ved ikke, hvorfor vi bare gik over. Det er bare tættere på det her. Så må vi få en snacker i Ruskecenteret. Så går vi sgu i Ruskecenteret og få en snacks. Vi ses lige lidt. Så fuck min lens, den skal renses, når vi kommer hjem. Så er vi færdige. Nu tager vi lige fedt af BR, eller tøj som også hedder det, bare lige for grinerens skyld. Bare lige for at se, hvad der er. Og nu skal vi videre. Super!
fandme, hvad vi skulle bruge de der sådan solskærme til en bil, så man ikke får solen i hovedet. Det var det, vi skulle bruge, og det fandt vi. Så nu ved jeg ikke, hvad vi gør. Det ved jeg det. Jeg har bare en rigtig spil op med jer, fordi så kan man søge på noget, hvis man skal bruge noget. Så har jeg skrevet foran os, så de næste, der kommer over, de tænker, what the fuck, er der en, der skulle have foran os, så ikke kunne få det. Spil op med jer, det er bare mig. Jeg overvejede at købe noget mad i Kvickly eller Føtex, hvor fanden nu lige var anden. Men jeg tror, vi går på McDonald's, det er lidt nemmere. Og bare lige i dag, det gør vi sgu aldrig, hey, du ved det. Prøv lige. Jeg leder efter en speciel whisky, jeg skal give til en fødselsdagsgave. Men jeg tror, jeg er nødt til at bestille den over nettet. Nu går vi i hvert fald på McDonald's. Så synes jeg lige pludselig, at det er blevet meget stille og sådan noget, og det gjorde det også. Nu er det fordi, pigen hun er faldet i søvn, mand. Nu, det skulle jeg, hun skal overhovedet ikke sove nu. Hun sover bare heller ikke så meget til middag. Så jeg lader hende bare sove, så må vi se, om hun vågner på et tidspunkt, når der er mad. Jeg glemte sgu helt at opdatere med maden der. Jeg glemte ikke at filme derinde. Vi gik ikke på McDonald's, eller vi gik derinde, så var der sygt mange mennesker. Og så tænkte jeg, at det her det er så dumt, fordi ja, det kommer til at svine over det hele om middag, ikke? Og sådan noget. Og så vi gik i IKEA i stedet for at ligge lige ved siden af. Også rigtig godt. Der fik Freja et børnemenu. Kyllingespyd med pommes frites. Det fik hun. Jeg fik, fisk? Nej, kylling. Det smagte fisk, men det var kylling. Så det var lidt mærkeligt, men det var fint nok. Så ja. Det var sådan en stille og rolig søndag i dag, eller ikke? Vi skal bukkes nu i morgen. Søndagsmad. Fordi jeg simpelthen ikke gad til at lave mad eller noget som helst. Så nu er vi på vej hjem. Vi er rimelig træt hernede. Hun er rimelig hitsig, fordi hun er træt. Men jeg tror bare, vi skal hjem og i bad. Og så i seng. Men jeg kommer lige med en ny opdatering, når vi når der til jo. Forresten, jeg mener, jeg sagde det, men jeg kan ikke huske det nu. Men vi købte sådan nogle, du ved, til biler. Sådan nogle bagved, så solen ikke går ind, sådan nogle solskærmagtige noget. Så var der sådan et tilbud på dem. 10 kroner for alt muligt. Med biler og sådan noget. Så tænker jeg, nej, Freja, hun skal have det med Frozen, den der med frost. Ja, det er der noget, hun kan lide. Og så, så går jeg op med den og sådan noget. Så koster den 25 kroner mere. Så jeg gav 35 kroner for den her. Bare fordi det var med frost. De andre, det var også sådan, det var med biler og Pixar og sådan noget. Så ja, de ved, hvad de skal tage for det her. Men lad os komme hjem med nu. Wow. Lille pigen, hun sover nu. Jeg vil få smurt hendes madpakke til i morgen. Lad os få gjort det. Og så er den smurt. Skal jeg redigere vlog? Jeg skal gøre det her rent, mand. Jeg tror bare, jeg vil sige tak, fordi I så med. Jeg ved godt, at altså, i dag der har været sådan... Jeg har egentlig bare mest snakket. Ikke rigtig vist noget. Men ja, jeg håber alligevel noget at se med. Det har været en hyggelig dag for mig i hvert fald. Ja. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med, og jeg elsker jer alle sammen derude. Husk altid det, I gør. Vi ses. Hej hej.